Ja, vi har jo så klimaforandringer i Østafrika, og vi har valgt at fokusere på tørken i Kenya. Vores problemformulering lyder: hvad har forårsaget tørken i Kenya, og hvilken indflydelse har det på befolkningens levevilkår? Hvilken betydning har tørken for landbruget i Kenya? Hvilke tiltag har politikerne lavet for at afhjælpe problemet, og hvilke processer påvirker klimaet i Kenya? Metoder, der har vi brugt naturgeografi. Der har vi brugt en induktiv metode, hvor vi har indhentet noget data omkring middeltemperaturen nedbør, og som vi har brugt i vores forståelse for Kenyas klima. Og så har vi også kigget på Kenyas geografiske placering og vindsystemer, der dominerer omkring Østafrika. Og så har vi analyseret nogle kort og modeller og figurer over det globale vindsystem, og om La Niña og om dugpunkt. Og udover det, så har vi brugt teorier om naturgeografiske fænomener som højtryk og lavtryk til at forstå baggrunden for vores opgave. Vi har ikke selv indsamlet data, da det vil være lidt svært både at komme til Kenya for det er et område, som ligger langt væk, men også fordi at de her naturgeografiske fænomener som La Niña kun foregår sådan nogle gange. Det forekommer ikke rigtig regelmæssigt, og det foregår også over længere perioder, så vi har været nødt til at bruge noget sekundær materiale, hvor der er nogle andre, der har indsamlet noget data, og så har vi med udgangspunkt i deres observationer og målinger og data forsøgt at forklare en udviklingsproces. I engelsk der har vi brugt metoden analyse og fortolkning. Det har vi gjort med en tale fra det kenyanske ministerium, hvor vi blandt andet har kigget på afsender, vi har kigget på modtager, appelformer og troværdighed, og så har vi brugt noget, vi vidste i forvejen om argumentation osv. Og derudover så har vi brugt nogle engelske artikler til at få noget baggrundsviden om tørken i Kenya, og hvad den gør for befolkningen og for landbruget og politikerne, hvad de gør ved det og sådan noget. Og de her artikler har vi også set på med engelskfaglige øjne. Vi har især gået dybden med en artikel, hvor vi har kigget på de engelske sproglige elementer i teksten, og vi har kigget på en faktuel tekst med sproglige og stilistiske virkemidler. Kenya ligger lige ved ækvator, hvilket vil sige, at klimaet er meget varmt, og der sker en høj fordampning. Og det er dog ikke altid, at den her fordampning sker det samme sted. Normalt så vil fordampningen ske over Afrikas kontinent, og det er også her, regnen vil falde. Fordampningen sker her, fordi luften over jorden bliver opvarmet hurtigere end luften over havet. Der vil opstå et lavtryk her over Afrikas kontinent, hvor det kolde og fugtige luft ude fra havet kommer ind over og presser den varme luft opad her. Der vil så opstå et lavtryk her og et højtryk her ud over vandet. Og den her proces, den kaldes Walker-cirkulationen. Og som man kan se på denne her graf, så jo højere temperaturen er, jo mere vanddamp kan den indeholde. Så derfor så er det også derfor, at det regner så kraftigt, fordi der er rigtig meget vand i luften, fordi luften er så varm. Når vi så taler om La Niña, så kan man se, at havtemperaturen omkring overfladen omkring Afrikas Horn er rigtig høj, og når der så er La Niña, så bliver det her varme vand, det bliver skubbet ud af mod oceanet, mod det Indiske Ocean. Hvorfor kan man ikke rigtig sige. Der foreligger ikke nogen konkrete undersøgelser af, hvordan det er lidt svært fænomen at forklare. Men det gør det altså. Når det bliver skubbet herud, så opstår der er nogle temperaturforskelle på havoverfladen, som gør, at lavtrykket ligesom sker herude, hvor det varme luft stiger til værs. Og som vi lige før har set, så varm luft indeholder meget vanddamp, så derfor så er der rigtig meget damp i luften. Og jo længere luften kommer opad, så jo koldere bliver den, og derfor så når den dugpunktet, hvor det så regner. Og derfor indeholder denne her luft heroppe, den indeholder ikke særlig meget vanddamp mere. Den bliver så skubbet ind over land, og når luften så kommer nedad, så bliver den varmere, og det gør så, at luften udvider sig, og der er jo ikke særlig meget vanddamp i, og det gør så, at man får den her tørre luft her omkring Kenya, og derfor er der tørke i Kenya. Kenya er meget afhængig af nedbør i forhold til deres landbrug. Kenya har 2 regntider i løbet af et år, som man kan se her i marts, april, maj, og en i oktober, november, december. Og resten af året, der falder ikke specielt meget regn. Og hvis en af regntiderne udebliver, så kan det gå ud over hele deres høst.
Kenyas primære erhverv det er landbrug. Over 60% af befolkningen arbejder inden for landbrug. Og hovedsageligt så går deres produkter også til eksport, hvilket gør dem rigtig afhængige af landbruget, også økonomisk. Majs det er en af de afgrøder, de dyrker meget i Kenya, og den er ikke så hårdfør overfor, hvis for eksempel der er mangel på vand. Så den har også slået fejl i mange år, den høst, hvilket selvfølgelig gør landet og befolkningen sårbar. En af løsninger det er at plante og satse på skov, plante træer og satse på skovrejsning. Ved at plante flere træer, så optages der mere CO2, som ikke kommer ud i atmosfæren, og derfor mindsker man en af årsagerne til klimaforandringer. Træer har også den her gavnlige effekt, at de binder jorden, så den ikke bliver eroderet af de kraftige regnskyld, der kommer i regntiderne, og de er mere hårdføre over for manglende vand, end f.eks. mange andre planter som majs. I Kenya der er 6,2% af landet dækket af skov, eller 6,1%. Til sammenligning er der 12,8% af Danmark, der er dækket af skov. Og siden 1977 er der blevet plantet mere end 40 millioner træer i Kenya. Så har vi analyseret den her tale, som af ministeren for Miljø- og Mineralressourcer. Den blev holdt den 27. marts 2013 på Hotel Intercontinental i Nairobi, som er Kenyas hovedstad. Og formålet var at offentliggøre Kenyas National Climate Change Action Plan, som sådan en aktionsplan for, hvad de skal gøre imod klimaforandringer. Og det er vigtigt, fordi at det er et sårbart og udsat område. Troværdigheden har vi vurderet, altså dokumentet har vi, eller talen har vi vurderet til at være rimelig troværdigt. Det er jo fra en officiel kilde, og det har et våbenskjold heroppe fra et ministerium, og derudover så henviser ministeren også til forskellige organisationer i sin tale, der har hjulpet Kenya, f.eks. Danida og DFID og nogle forskellige fra forskellige steder i verden. Det er med til at gøre påstandene og synspunkterne i talen mere troværdige. Og det er så ethos, han bruger, da han bruger nogle andre til at forøge sin egen troværdighed. Han nævner for eksempel nogle organisationer, der arbejder rundt omkring i verden med problemer med klimaforandringer, og det styrker så hans troværdighed. Det er hovedsageligt ret konkret sprog, der gør det let forståeligt, men dog nogle gange så er det lidt mere abstrakt, så er det lidt svært at forstå. Ministeren bruger også nogle videnskabelige vendinger og udtryk, han bruger nogle fagtermer, som medvirker til, at det kan være lidt svært at finde ud af, hvad det helt præcis betyder. Der er specielt afsnit i talen, hvor sproget er mere abstrakt og gør brug af mange fagtermer. Det er det her, jeg har listet op her. The action plan forms the basis for the country's transition to a low-carbon, climate-resilient development pathway through the adoption response action aimed at in changing the risk, osv. osv. Og der skal man lige holde tungen i munden, når man lige skal læse det og forstå det. Det han siger, det er, at Kenya skal gøre en aktiv indsats for at afhjælpe problemet. Blandt andet så skal de reducere årsagerne til klimaforandringer, og de skal være modstandsdygtige og have et robust socialt netværk for at forbedre natur. Han siger blandt andet også, at det står i Kenyas forfatning, at mindst 10% af landet skal være dækket af træ, fordi at det er bedre for klimaet. Og det er så den her aktionsplan, den er i forlængelse af deres forfatning i Kenya. Så har vi også analyseret en artikel, som hedder La Niña Climate Change Impact East African Drought. Og det er en nyhedsartikel, som kom på en amerikansk nyhedsside, som hedder Voice of America. Og den her artikel, den gør brug af mange lange sætninger. Så den har en syntaks sætningskonstruktion. Det gør det lidt sværere at forstå, da man skal holde fokus i lidt længere tid på de her sætninger. Den er skrevet i nutid, det er jo en avisartikel, så den er sådan up to date. Genren, eller den bruger rigtig meget fagsprog. Det er jo også en videnskabelig tekst. Som for eksempel her, in the United States, altered winds pushed moisture away from the south, causing several droughts that persist today, and toward the north, causing floods. Der bruger den jo så fagterm. Stilejet er rimelig højt på grund af den svære teori, der ligger bag det her emne, og
som La Niña er, og på grund af de eksperter, der har skrevet noget om, der har skrevet den her artikel, så de ved noget om emnet. Den er meget beskrivende. Der er ikke nogen emotive ord. Der bliver ikke skrevet den forfærdelige tørke. Der bliver bare skrevet, at der er tørke i Kenya, og det er mere sagligt sådan, så man skal selv som læser lægge nogle værdier ind, fordi det er jo en mere faktuel tekst, som er informerende og beskrivende. Den her artikel, den siger, at man ikke nødvendigvis kan sige, at det er klimaforandringer, der har været skyld i tørken i Kenya. La Niña, det er et perplekst naturfænomen, og der vi ikke ved noget særligt om den, hvor meget, hvad der forårsager det, og kan det være svært at sige, hvad der påvirker det både positivt og negativt. Som der også står her i La Niña and the related phenomenon called El Niño are natural cycles that happen every 3 to 5 years so. Og så står der også the human factor and the Horn's climate woes is less clear. East Africa is one of our big perplexing areas for the moment. Det er også en fagmand, der udtaler sig om det her, så man kan sige, at i modsætning til talen, hvor ministeren han siger, at der skal gøres noget ved Kenyas problem med klimaforandringer, fordi det påvirker lokalbefolkningen, så er den her artikel, den siger, at man ikke kun kan klandre klimaet for at det er det, der er skyld i tørken i Kenya, fordi det ved man simpelthen ikke. Ud fra vores opgave, der kan vi konkludere, at Kenya det ligger et meget udsat område, og fremtidsudsigterne siger ikke, at det direkte bliver bedre. Kenya er offer for lange tørkeperioder, blandt andet på grund af vejrfænomenet La Niña. Og det her fænomen det er ikke bevist at have en direkte forbindelse med klimaforandringer, men er noget, der bare sker en gang imellem, som man ikke rigtig kan forklare. Og eksperterne er ikke enige om, hvorfor det forekommer, det her fænomen. Så vi kan ikke rigtig konkludere, om klimaforandringerne har en direkte indflydelse på La Niña og tørken i Kenya. På det menneskelige plan, der går tørken ud over Kenyas befolkning, som primært lever af landbrug. Deres afgrøder de visner, hvilket forårsager sult og ødelægger deres fremtid. Tørken udtørrer deres drikkevandsreservoirer, hvilket forringer deres levevilkår. Det gør også umuligt for dem at redde deres afgrøder ved at vande dem, fordi de simpelthen ikke har noget vand. Så mangel på vand påvirker generelt befolkningen negativt, og deres levevilkår bliver væsentligt forringet. Politikerne prøver at gå ind og hjælpe, men de lokale politikere ved nødvendigvis ikke, hvad de skal gøre for at hjælpe. De ved bare, at der er noget, der skal gøres. Landet har fået økonomisk hjælp af FN. De har fået $30 milliarder, som blev bestemt ved COP15 i København i 2009. Og det skal hjælpe dem til at blive mere modstandsdygtige over for fremtidige tørker. Og det er også meningen, at landet skal have omkring $100 milliarder om året fra 2020 af til at videreudvikle deres samfund, så de kan modstå de her tørker. Der er så også privatpersoner, som går ind og hjælper konkret ved at plante træer, som giver afgrøder, og som samtidig kan klare tørken bedre end andre planter. Så der bliver ligesom gjort noget for, at tørken ikke skal have så stor indflydelse på landets befolkning.